vognens fører. Hør, den drejer selv, når sporet slår et sving. Jeg er den, der afgør, når vi stopper og vi kører. Undskyld, det gør jeg, for det er mig, der siger ding. Så bare ikke hården. Tak, du er kun en klovn, der aldrig giver til mere på denne vogn. Skidt, der kommer altid en sporvogn og en pige til. Min rang som vognstyr, den kan du aldrig stige til. Jeg tror, jeg stiger til endnu mere. Det lyder højst interessant. Til hvad? Til passager. Jeg kører med pigen i skoven. Det lyder lige til, men det får du bare aldrig nogen pige til. Stop den lille kænguru, før den hopper igen. Stop den lille kænguru, før den hopper igen. Den sprang over en flagstang, stakkels jeg fulgte med. Alle brølede min slagsang, mens jeg trillede afsted. Alle sang i kor. Stop den lille kænguru, før den hopper igen. Stop den lille kænguru. Christian Larsen, det var så godt. Ja, han var en af de bedste, han har fået. Altså, jeg synes ikke, vi skal se den der Stiv Alkoholiker igen. Ham gider jeg fandme ikke se på. Det gider jeg fandme ikke. Det var en god parodi på en 3G ellers. Ja, Ja. det synes jeg også. Han er fandme sgu. Altså, jeg kunne ikke se forskel, så han går videre herfra. Også for mig. Ikke for mig. Nå. Jamen, ja.